Hvordan tog hun ud? Hvad? Den pige, du leder efter, hvordan tog hun ud? Hun havde sådan en lang, gul kjole på, og sådan nogle små, sorte støvler. Og en lille sort jakke. Og hendes hår, det var kastanjebrunt. Dansede omkring hendes skuldre. Hvad med hendes ansigt? Hvordan så det ud? Det kunne jeg ikke se. Hendes paraply dækkede for det. Det bliver en svær en. Var det sådan her, hun så ud? Tusind tak, ja. Tak. Undskyld. Har I set en pige, der ser sådan her ud? Nej, det har vi ikke. Tak. Har I set den her? Nej, desværre ikke. Hej, undskyld, men har I set den her? Nej, desværre. Tak. Han ringede bare til mig og sagde, at han var kommet over mig. Det var da ikke særlig sødt gjort. Nej, men sådan har han altid været. Men var I sammen længe? Nej, egentlig ikke. Men så jeg havde bare håbet, at vi ville blive sammen. Hvorfor? Jeg tror bare, jeg ledte efter, du ved, den eneste ene. Men sidst ender jeg bare, at jeg begyndte at nøjes med, hvad jeg kunne finde. Jeg keder jer her. Tak. Jeg må tage videre. Vent, kan jeg lige spørge? Ja. Har du set en pige, der ser sådan her ud? Nej, desværre. Jeg håber, at jeg finder hende.